Ja, jeg hedder Anne Elrup Nielsen, og jeg er forsker og underviser i CSR og CSR-kommunikation. Og jeg har den glæde at stå her og skal indvige jer lidt i min verden i den næste lille times tid. Og så jeg starter med min præsentation nu her, og så til sidst, så skulle jeg gerne være lejlighed til, at I kan stille et par spørgsmål. Det er dejligt at se, at der en del mennesker, som har trodset islagen her til morgen. Så jeg håber, I sidder godt og har fået en kop kaffe med, og ellers så står der noget hernede på bordet. Men jeg tror, jeg stille og roligt vil gå i gang, så jeg kan nå at komme igennem mit lille program. Jeg har kaldt det her foredrag kommunikation, CSR-kommunikation uden blær, fordi man inden for det her felt er begyndt at og snakke om blæredygtighed. Og det er selvfølgelig afstedkommet af den fortid, som CSR-kommunikation har haft og stadig har, og meget har kæmpet med at få CSR-kommunikationen igennem uden greenwashing, redwashing, bluewashing og alle mulige slags vaske, som signalerer, at det er et svært område, det her, og der er mange, der stadig har svært ved ligesom at tage det alvorligt. Så jeg skulle gerne prøve at råde lidt bod på den forestilling i dag, håber jeg meget. For det første kan man sige, at vi er gået fra, at CSR det var noget, som staten tog sig af gennem regulering og lovgivning, det man kalder implicit CSR, til en klar eksplicit CSR-agenda, hvor det forventes, at virksomhederne simpelthen tager del i at løse samfundsproblemerne. Vi kan jo tydeligt se det nu, for eksempel på arbejdsmarkedet, hvor Mette Frederiksen har skubbet meget på for at få virksomhederne delagtigt gjort i at løse arbejdsløshedsproblemerne, især blandt unge og også blandt ledige, der har gået eller langtidsledige. Så programmet i dag, det ser sådan her ud. Først så vil jeg lige komme kort ind på, hvad er det for nogle forståelser, der egentlig ligger bag ved CSR og CSR-kommunikation. Hvilke udfordringer, barriere og dilemmaer er CSR-kommunikationen forbundet med? Hvordan kan man imødekomme de udfordringer og overkomme de barriere og dilemmaer, der er? Og hvad egner de forskellige CSR-strategier, medier, kanaler og genrer sig egentlig til? Hvordan kan man prøve at tilpasse dem til hinanden? Og så lige til sidst en opsamling og konklusion. For det første, hvad er Corporate Social Responsibility? Jeg kan se mange af jer, når man ser på deltagerlisten, er jo travlt beskæftigede virksomheder, og det er selvfølgelig ikke første gang, I hører om CSR langt fra. Så I ved sådan cirka, hvad det dækker over. Men man kan sige, at den danske betegnelse, vi har valgt at bruge herhjemme, det er virksomhedernes samfundsansvar. Og hvis I går ind på det site, der hedder csr.dk, så kan I se, hvordan Erhvervs- og Selskabsstyrelsen og i det hele taget Erhvervsministeriet ruller CSR ud ved at se på, hvad det er for nogle agendaer, der gør sig gældende, hvad er det for nogle problemer, virksomhederne har osv. Og det er faktisk et rigtig godt sted, hvis ikke I kender det, vil jeg helt klart anbefale, at I går derind og kigger jævnligt, fordi det kan man blive ret klog af. Men virksomhedernes samfundsansvar er den danske betegnelse, og det dækker egentlig virksomhedernes samfundsmæssige påvirkning med henblik på både at maksimere værdiskabelsen for ejere og aktionærer og øvrige interessenter, altså det at drive forretning på en ansvarlig måde, men selvfølgelig med hensyn til, at der skal kapitaliseres på CSR. Samtidig med at identificere, forhindre og minimere uheldige bivirkninger, som det at drive forretning kan have på samfundet. Og der kan man sige, at det er faktisk den måde, som CSR det bliver defineret på i EU-regi. Og Danmarks måde at drive CSR på, er jo decideret baseret på EU-modellen. Man kan sågar sige, at Danmark har jo selv bidraget til meget kraftigt, helt tilbage til 80'erne, hvor hele miljøagendaen og så videre blev rullet ud, har Danmark virkelig bidraget til at være med til at drive hele den agenda i EU-regi.
en anden, eller de begreber, grundbegreber, der ligesom, de dimensioner, vi kan sige, der tegner sig ind på CSR, det er det, der egentlig svarer til en tredoblet bundlinje, kommer jeg lige tilbage til. Økonomi, mennesker og miljø, altså de tre people, profit, planet. Frivillighed, forstået på den måde, at CSR har tidligere været defineret i EU-regi som det, der var frivilligt, det, der lå ud over lovgivningen. Det stiller visse komplikationer, kan man sige, fordi det er lige præcis det, der gør, at CSR ikke er det samme overalt på kloden. CSR er et meget diffus begreb, og det er, man forstår forskellige ting ved det fra et land til et andet. Hvis vi bare tager forskellen på CSR forståelsen i Danmark og for eksempel i USA, så er der himmelvid forskel, fordi vi har to forskellige økonomiske modeller. Vi har en velfærdsmodel her, og i USA har man et meget liberalistisk system, som gør, at det vi definerer, de definerer som CSR i en amerikansk kontekst, det definerer vi ikke som CSR, fordi det er noget, der er reguleret af lovgivningen. Og det gør det ikke mindre, kan man sige, kompleks, når man skal operere i en global verden. Det andet begreb, som, eller det sidste begreb, som egentlig også har en stor betydning i forhold til CSR, det er interessentrelationer. Altså faktisk er der mange, der næsten sætter lighedstegn mellem CSR og interessentrelationer. Fordi at CSR er egentlig noget, som virksomheder bliver presset til af deres interessenter. Det her, det bygger på en undersøgelse, som er lavet af en forsker, der har taget en hel masse forskellige definitioner på CSR, så har han simpelthen kørt dem igennem statistik, og så se, hvad er det for nogle begreber, der får flest scores og står tilbage, og det er de fem, der er her på sliden. Den tredoble bundlinje, People, Profit, Planet, er som sagt den måde, man også har valgt at frame det her på i EU at sige. Og det går ud på, at man skal forsøge at se, om man kan balancere mellem de her tre bundlinjer. Det er derfor, at man kalder det den tredoble bundlinje. Og det, der er i det, det er, det, kan man sige, at man stiller... Nogle forskere har sat det her begreb, CSR-begrebet, i forhold til bæredygtighedsbegrebet. Fordi tit, så bliver man faktisk, så bliver de to egentlig brugt lidt i flæng. Men der er rent faktisk en forskel. Og den her måde, som Maravich her har signaleret det på, det er, at han siger, at CSR, det er sådan set udtryk for en hel masse instrumenter og mekanismer, som man kan have som et middel til at nå bæredygtighed, som er målet. Altså hvor netop det, der ligger i bæredygtighedsbegrebet, det er helt tilbage sådan fra Brundtland i 80'erne. Det, at man forsøger at bevare ressourcerne, kan man sige, sådan at der også er til de fremtidige generationer. Altså man ikke bare bruger op, men man tager hensyn til de fremtidige generationer. Det er faktisk det, der ligger i bæredygtighedsbegrebet. Og derfor ser man det som et mål, og CSR mere som et middel til at nå det mål. Helt grundlæggende kan man også sige, at der faktisk er to perspektiver på CSR, sådan meget basalt set. Et samfundsorienteret perspektiv, det var faktisk der, hvor det hele startede. Altså hvis vi går tilbage til USA, det betyder nemlig, at virksomhederne er forretningsmæssigt forpligtet til at handle og beslutte til gunst for samfundet. Det var den første, der brugte corporate social responsibility-begrebet, var Howard Baun, som så CSR som noget, der lå i hænderne på forretningsmanden. Forretningsmanden var simpelthen var sådan en slags offentlig formueforvalter og en, der skulle opveje modstridende interesser i forhold til virksomhedens ressourcer. Og så netop også indgå i filantropi, nu er det her sådan i den amerikanske kontekst, altså i donationer, det er at donere penge til godgørende formål. Men fokus, det var faktisk på, at virksomheden, de skulle gøre noget godt for samfundet. Det var ligesom der, det hele startede. Og hvis vi ser den amerikanske model, så kan vi jo se, at helt tilbage, der har været, altså, der er det jo sådan, at i USA, hvor de ikke har den her velfærdsmodel, der er det faktisk tit meget, meget store firmaer, der på en eller anden måde understøtter en helt lokal område. Altså General Motors for eksempel, ikke, som har været, hvad skal man sige, en drivkraft jo i det lokale område, hvor det var placeret, hvor virksomheden var placeret, og med budgetter, der var større end vores nationale budget til sammen osv. Så derfor kan man sige, at det var en helt anden form for forpligtelse, der lå der.
Det her perspektiv, det står lidt og kæmper mod det virksomhedsorienterede perspektiv, som vi meget har set virkelig blive promotet i de sidste 25 år. Altså netop det, at virksomhederne kan styrke deres konkurrenceevne ved at integrere CSR som en del af deres forretning. Det er det, som Porter og Cramer, som I sikkert måske kan huske tilbage på jeres barn, lærte om, i hvert fald Porters Five Forces osv. De ser det som noget, man skal integrere i strategien, og det er styret af, kan man sige, jagten på altså profitmaksimering og øget indtjening som et middel til netop at løfte sociale opgaver. Altså jo bedre virksomhederne er i stand til at kapitalisere osv., jo bedre kan de også være med til at løse de samfundsopgaverne. Der er nogle forskere, der ligesom har kritiseret det her har kritiseret, at netop samfundsperspektivet er blevet så nedtonet i debatten på bekostning netop af det her meget centriske virksomhedsperspektiv, som har været i fokus mange år. Men pendulet er faktisk igen ved at, ligesom at svinge over mod en større inddragelse af samfundsperspektivet, specielt efter finanskrisen. Og man kan se nu, hvis vi tager Porter og Cramer, som startede ud med at slå meget på konkurrencedygtighed, det gør de stadigvæk, men så har de i deres seneste artikel, den hedder Shared Value, der har de simpelthen i højere grad forsøgt at frame CSR som noget, der også skal løse, kan man sige, balancen på verdenskortet. Altså være med til at skabe en bedre balance som rent globalt. Så det er samfundsperspektivet, der er lidt tilbage igen. Helt grundlæggende set, lidt hverdagen, der motiverer virksomheden til at indgå og interessere sig i CSR, det er jo, som jeg sagde, et pres for interessenterne. Men man kan sige, at der er også en række drivers, som driver virksomhederne i at indgå i CSR. For det første, den moralske forpligtelse. Altså bæredygtig moralsk forpligtelse virksomhed at være gode samfundsborgere og gøre det rigtige, simpelthen det er noget, som man har promotet helt siden starten af århundredet, starten i USA. Man har en moralsk forpligtelse til at bidrage til samfundet. Bæredygtighed, som jeg lige sagde, altså det der med at imødekomme de øjeblikkelige behov, uden netop at gå på kompromis med fremtidige generationers mulighed for at sikre deres egen behov, er så også en driver. Legitimering er blevet stadig vigtigere begreb, når vi snakker CSR, og har næsten overholdet og ligesom overhalet hele den her omdømmesnak. Legitimering, det at virksomheder, de skal have faktisk en implicit eller en eksplicit tilladelse til at gøre forretning for interessenterne. Og interessenterne, det er jo altså både myndigheder, kunder, politikere osv. Hvis ikke de har det, så mister de simpelthen terræn. Altså man kan sige, at i dag, der kan man slet ikke indgå i CSR. Fordi hvis ikke man gør det, så mister man netop terræn. Det forventes, at man lever op til en eller anden form for mainstream CSR-niveau, kan man sige, som ligger ud over også lovgivningen. Fordi, og det er snarere den diskurs, det er snarere det, der driver, end det egentlig er det der med, at man virkelig kan se det på bundlinjen fra den ene dag til den anden, fordi det har man stadigvæk meget svært ved at bevise, at man kan. Men man kan i hvert fald vise, at hvis man kommer ud i en form for krisesituation, og man slet ikke har en eller anden form for CSR-historie, så kan det altså gå mere grueligt galt, end det ellers ville have gjort. Så det er meget legitimering, der er med til at drive virksomheden fremad på det her område. Omdømmet selvfølgelig også klart, og der kan man skelne mellem forskellige typer omdømme, altså et funktionalistisk omdømme, som er det, at man er i stand til at drive i CSR, så det er økonomisk effektivitet og vækst, der står i centrum. Et socialt omdømme, hvor man kan sige, at virksomhederne skal agere ansvarligt og leve op til netop bestemte standarder og værdier. Og så et sådan mere ekspressivt omdømme, som har noget at gøre med, altså i hvilket omfang virksomheden stikker særligt ud i forbrugernes øjne, hvordan de bliver unikke på CSR i forbruger- og offentligheds øjne i det hele taget. Så omdømme som motivation, det omfatter altså noget både instrumentelt, det er ikke kun branding det hele, det er altså også noget at gøre med økonomi, evnen til at generere overskud, og hvordan man takler de mere, samtidig med hvordan man takler de mere sådan værdibaserede dagsordner.
Når det er sagt, så kan man sige, at både Porter og Cramer, og det gælder jo også erhvervslivet herhjemme osv., så kan man sige, at de presser rigtig meget på, især blandt de små og mellemstore virksomheder, for at få dem sat i gang med CSR, og det går efterhånden også meget bedre, det går hurtigt og fremad. Men det har de beskæftiget sig meget med i Erhvervsselskabsstyrelsen i de sidste 5 år, hvordan kan de egentlig understøtte virksomhederne, de små og mellemstore, i at bedrive CSR på en hensigtsmæssig måde. Og det der egentlig er motiveret det, det er netop CSR og bundlinjen, altså det vi kalder CSR som the business case, som best practice. Og det kan man se lidt hele den tænkning, hvordan den egentlig er, hvad er det for nogle komponenter, der indgår her. Altså det, at man udviklingen af nogle CSR-initiativer og CSR-programmer, det giver både et større engagement hos medarbejderne, som så forøger produktiviteten, kan man sige, altså potentielt set, og i det hele taget giver det måske også større muligheder for fastholdelse af medarbejdere på arbejdspladsen. Det giver også på kundesiden, altså en større, kan man sige, forbrugerne bliver gladere, og måske, altså hvis de handler med virksomheder, som opfører sig ordentligt osv. I hvert fald, hvis ikke det koster alt for meget på pengepunkten, fordi det er stadigvæk det, der også driver meget forbrugerne, specielt i krisetider selvfølgelig. Men stadigvæk er der større pres på forbrugerne på at virksomhederne egentlig også lever op til deres sociale ansvar. Og det går så fra mund til mund osv., og på den måde, så kan man sige, så kan virksomhederne på sigt måske forbedre deres omdømme på CSR-projekter og initiativer. Så det er hele den tænkning, der indgår i det her. Så det er sådan ligesom, kan man sige, hele basis for at forstå altså lidt om, hvad er det egentlig, der rører sig, hvad er CSR, hvad består det af, og hvad er det for noget, der driver det, altså hvad er det for nogle motiver, der ligger bag osv. Og når det er sagt, så vil jeg herfra gå over til sådan at prøve at snakke lidt mere om CSR-kommunikation, som jo altså er det, jeg fokuserer på specielt. Hvad er egentlig CSR-kommunikation? Jamen, så det er en proces, hvor virksomhederne forsøger at imødekomme de forventninger, der er fra interessenterne, ved at netop at opstille nogle politikker og modeller inden for CSR, for hvordan de kan kommunikere troværdigt og transparent om de sociale eller miljømæssige implikationer af dens forretning eller brand i interaktion med interessenterne. Altså, kommunikere troværdigt og transparent, det er nok sådan lidt nogle af de buzzwords, der hersker på det her område. Og stadig det her med at leve op til interessenternes forventninger. Det er selvfølgelig en kunstøvelse, fordi at tit at de forventninger og de interesser, der er hos interessenter, de kan mange gange være modstridende, og derfor er det så hulens svært. Det er derfor, at CSR egentlig er noget, der er ret svært at kommunikere om. Og det er lige præcis det, der får mig til den næste slide her netop. Hvad er det egentlig for nogle udfordringer og barriere og dilemmaer? Hvad består de egentlig i, når vi snakker CSR-kommunikation? Man kan sige, at det opfattes i det hele taget som en balanceøvelse. Fordi at det er sådan et tveægget svær. Har man først tilkendegivet som virksomhed, at man rent faktisk arbejder med CSR, og på hvilke områder man gør det, så bliver man ligesom fanget. Så har man udnævnt sig selv til at blive sådan et offer for mediernes globale appetit på det her område. Fordi medierne, de er ude efter de saftige historier. De vil gerne søge alle de gaps, der kan være. Og det er egentlig det, der også er med til at forklare den her gap hunting, som nogen snakker om. Man jagter simpelthen efter at få udfyldt alle hullerne. Og lige snart man får udfyldt et hul, så opstår der et nyt. Det er egentlig det, der gør, at det her er sådan en meget svær øvelse. Så der er masser af historier netop om, at virksomheden ikke kan leve op til de politikker, de selv har stillet op, og de målsætninger, de har stillet op osv. Og det er ikke mindst selvfølgelig fordi, at i en verden, hvor en stor del af produktionen er outsourcet til den tredje verden for eksempel, så får man jo meget svært ved at koordinere og styre sit corporate brand helt ud i sidste led. For eksempel så kan man sige, at hvor mange af jer, der sidder herinde, virksomheder er medunderskriver på UN Global Compact, som er sådan et sæt standarder, ikke, man har stillet op et sæt standarder, der egentlig vedrører menneskerettigheder, og hvordan man driver samfundsansvarlig forretning med overholdelse af menneskerettighederne ud i sidste led. Det er der rigtig mange danske virksomheder, der har.
skrevet under på, at de er, og så er de blevet certificeret ind på området, så viser det sig rent faktisk, at de kan ikke leve op til politikerne. Der er rigtig meget, mange, der er stået af igen. Så det viser egentlig bare, hvor stor en øvelse det også er, og at det ikke er noget, man netop bare kan igangsætte, og så kan den køre derudad. Altså det er jo en lang proces, og måske et langt sagt sejt træk, det her. Det vil nogle af jer, der måske er med underskriver på UN Global Compact, også kunne netop kunne understøtte. Ja, CSR-kommunikation, det anses både for over- og underkommunikeret. Altså for det første kan man sige, at det er ligesom altså den generelle opfattelse blandt mange interessenter, at der er for meget kommunikation og for lidt handling, simpelthen. Forbrugerne og andre interessenter, de er simpelthen nået også et CSR-træthedspunkt. Nu har man hørt så meget om det, nu gider man sgu ikke at høre mere om det. Ikke? Altså den er der også lidt. Der er meldt sådan her fatigue, det har simpelthen været for hypet. Og på den anden side, så er problemet jo, at virksomhederne, de kan jo heller ikke kommunikere om det her. Fordi at, så ser det ud, som om de ikke arbejder med det. Og det der ikke kommunikeres, det eksisterer jo ikke. Så man er jo nødt til at kommunikere om det. Det er også svært, fordi det opfattes både som noget, der er abstrakt og altruistisk. Altså, man kan sige, det er ligesom det fundamentale CSR-kommunikationsdilemma, der udspiller sig her. I det der meget etiske kompleks, det er i at forbinde altruisme og egoisme. Det afspejler sig sådan rent kommunikativt i forhold til, at det har ret svært at kommunikere, at virksomhederne egentlig gerne vil gøre en masse gode gerninger, men at motivet i virkeligheden, det er at tjene penge. Altså det er en svær øvelse. Det er det, der gør, at det bliver svært at kommunikere om CSR på en troværdig måde. CSR-kommunikation, det opfattes tit som selvcentreret i scenesæt. Der er for stor fokus, kan man sige, på virksomhedernes nytteværdi, og for lidt fokus på interessenternes nytteværdi. Der er mange virksomheder, der går helt i selvsving. De promoverer sig selv på det, og de kommunikerer, hvad de gør, og hvordan de gør det, og hvad resultaterne er for dem selv, osv. Men det adresseres mere som sådan en slags middel til at snarere end et mål. Altså netop sådan for at please myndighederne og for at bedrive marketing og reklame på det osv. Så der er ikke rigtig forståelse for, hvilke værdier der egentlig kan ligge i CSR for andre interessenter, medarbejderne og forbrugerne. Så der er mange forskere, der mener, at det skal man til at fokusere lidt mere på. Tænk ud af boksen, altså tænk det ud over sig selv simpelthen. Endelig så kan man sige, at der er stadigvæk mange store eksempler på, at CSR-kommunikation det opfattes og praktiseres alt for snævert og transmissionsagtigt. Altså det er meget, der er alt for meget envejskommunikation, rosenrøde præsentationer på et website, i en rapport, og netop ikke fokus på, at det er en dynamisk proces og oplæg til forhandling og samarbejde netop med interessenterne, og hvordan virksomhederne de på den måde kan skabe værdi for samfundet på en lang bane. Og for sig selv og sine medarbejdere. Så virksomhederne arbejder generelt for lidt med dialogorientering og tilpasning af CSR-kommunikation til forskellige interessenter i forskellige situationer. Og så enden kan man sige, så er det til sidst sådan mere kommunikativt, så praktiseres CSR-kommunikation meget som noget ad hoc, og ikke så meget som et strategisk et strategisk område, som et strategisk kommunikationsområde, som ikke er sammenholdt med virksomhedens overordnede strategi og kernekompetencer. Altså det bliver sådan for løsredet, for lidt tilfældigt osv. Så spørgsmålet det er i allerhøjeste grad, hvordan overkommer man de her udfordringer? For det første kan man sige, at man kan prøve at justere CSR-kommunikationen i forhold til organisationen, netop forretningsstrategi, identitet og image. Man kan prøve at fokusere lidt på kommunikationen, fokusere kommunikationen på interessenternes udbytte, og ikke så meget på ens eget. Man kan fokusere kommunikationen på processen, og snarere end resultatet, altså med de her udfordringer, det indebærer. Og det giver jeg nogle eksempler på. Og så kan man tilpasse CSR-kommunikationsstrategierne til kommunikationsformålet, fordi der er forskellige kommunikationsformål, når vi snakker CSR. Man kan forsøge at involvere interessenterne i hele processen, og man kan tilpasse kommunikationskanalerne til målgrupperne i højere grad, end man gør.
kan man prøve at gøre CSR-kommunikationen lettere forståelig, at gøre CSR mere forståelig, mere nede på jorden, og måske knap så abstrakt. Det er selvfølgelig svært, fordi det kommer jo ud af etik, og det er ikke så let i det hele taget. Det handler jo meget om værdier. Den her kampagne fra Danske Bank, den har fået en masse hug. Det handler faktisk lidt om det her forhold med at justere CSR-kommunikationen til organisationsstrategi, identitet og image. Spørgsmålet er, man kan sige, er CSR hul eller cool i Danske Bank? Er der nogen af jer, der ved, hvorfor den har fået så mange hug? Nu prøver jeg lige at spille den for jer. Så håber jeg på, at det virker derop. Det kan vi se. Ja. Set den i forvejen. Var der mange, der havde? Ja, den har altså fået nogle hug, den her kampagne. På en eller anden måde, så prøver den jo at signalere ikke kun CSR, men der er en masse CSR-elementer i den her kampagne. Den signalerer, at Danske Bank virkelig er upfront i forhold til at ja, både at være nede der, hvor folk er, for eksempel helt ude i marginalerne, på de marginaliserede gulve. Occupy Wall Street er der elementer fra. Den har faktisk fået rigtig mange hug for at stjæle det her billede fra Occupy Wall Street. Der er for eksempel et billede af store fabrikker i Kina, med flere hundrede tusind medarbejdere, der er stimlet sammen i en stor fabrikshal, arbejder inden for computerindustrien. Og der er i det hele taget en masse af billeder sådan fra det skæve, ikke lesbisk par, kvinder, flere kvinder i bestyrelsen osv. Altså faktisk alt det, som Danske Bank ikke står for. I hvert fald ikke har stået for i alle de år, de har praktiseret deres gør det du bedst til kampagne. Det gør vi. Så man kan sige, at banken på de bonede gulve, den kan ikke sådan med et snuptag pludselig blive en anden bank. Og det er lige præcis det, der er akilleshælen her. Nu vil Danske Bank faktisk noget andet. Og hvis man går ind på, altså man kan sige, hvis man går ind på Danske Banks hjemmeside og ser lidt på, hvad de egentlig bedriver af CSR, så kan man sige, at Danske Bank gør rigtig mange gode ting. De gør også rigtig mange gode ting, der hænger sammen med deres strategi. For eksempel så har de i mange år haft et projekt, hvor de bruger nogle ressourcer på at stille nogle læringsprogrammer til rådighed for skoleelever og unge mennesker, så de kan lære noget om økonomi og om, hvordan de bliver gode til at, hvad skal man sige, at få en rimelig, stille et husholdningsbudget op osv. Det er ligesom noget, der, det kan vi forstå, det hænger sammen med forretningsstrategien med, og det at drive bank. Men det her, det rækker lidt for vidt. Samtidig så kan man også se, at der er faktisk tegn på, at Danske Bank gerne vil ændre sin identitet. Problemet er bare, at det kan man ikke lige gøre sådan overnight. Det er jo en lang, sej proces. Så det er egentlig det, der gør, at de får nogle hug, fordi de egentlig signalerer, at de er noget, som de ikke er. Men det her er så et signalement af, hvad Danske Bank gerne vil blive. Og så er der også mange, der siger, det tror vi sgu ikke på. De tager stadigvæk alt, for de har alt for store lønninger til deres topchefer. Der er alt for store gebyrer osv. Så det er derfor, at det vækker faktisk ikke særlig stor troværdighed, når man forsøger at kommunikere de her ting. På den anden side, så kan man også sige,
en gylden regel i CSR også, det er, man kan aldrig fuldstændig walk the talk. Og hvis man prøver at gøre det, så kan man sige, så kommer man bare til at stå stille. Så sker der ikke noget nyt. Så nogle gange så er man nødt til at våge pelsen. Lurer mig. Nu er man lidt forbavset i Danske Bank, fordi den her kampagne er blevet gennemtestet osv., og der er faktisk ikke, den har ikke mødt den her store kritik under den test. Så det kan jo godt være, at når vi lige har vendet sig lidt til, at nu er det altså her, Danske Bank er på vej hen, så kan det faktisk være, at det falder meget godt ud. Det er bare lidt for tidligt endnu. Ikke? Vi kan ikke rigtigt, det lyder for hult. Det lyder lidt mere hult, end det lyder cool, når vi kender Danske Bank. Så det er en af de grunde til, at den har fået en masse hug. Men altså, det jeg vil sige med det her, det er også, det er ikke, at det ikke er en god strategi, så at sige. Fordi man er altså nødt til at våge pelsen, man er også nødt til nogle gange at træde lidt ud af boksen. Nødt til at gøre sig selv lidt skæv og tage de knops, det måske koster sådan på kort sigt, men det kan være, at det kan betale sig på længere sigt, trods alt. Det vil tiden vise. En anden ting, man så kan gøre også, det er, eller det er lidt i samme boldgade, altså når man forsøger at tilpasse CSR til sin strategi, så er det allervigtigste, det er at huske på, at man skal justere den, så den passer til organisationens identitet indefra og ud. Det her, det er en model for, hvordan man kan arbejde med CSR indefra og ud. Altså det, at man rent faktisk ikke begynder at gå ud og starte med de store globale dagsordner, og sige, nu skal vi støtte de syge HIV-ramte afrikanere osv., og samtidig med, at man måske er fuldstændig ligeglad med sine medarbejdere. Det er helt banalt og common sense logik. Altså, det betaler sig rigtig godt at forsøge at engagere medarbejderne i sit CSR-projekt. Få dem med på vognen fra starten. Gør det til noget meningsfuldt for medarbejderne. Så bliver de nogle rigtig gode ambassadører for CSR. Og så kan de faktisk, så kan de egentlig gå ud og fortælle det rundt omkring i deres egen lille lokale, i deres små lokale cirkler. På den måde bliver det et godt projekt. Mark Aurelius fra Novo Nordisk udtaler det så perfekt her og siger, altså hvis nu at medarbejderne de rent faktisk ikke oplevede virksomheden som en socialt ansvarlig virksomhed indefra, og hvis man bare ligesom portrætterer sig selv som noget, som de ikke rigtig kunne genkende sig i, jamen, så bliver det fuldstændig utroværdigt, det her projekt. Og det er derfor, at man netop i Novo Nordisk har startet med de små ting, som berører medarbejderne, som noget, der siger medarbejderne noget, altså lige fra sygefraværspolitikker, og hvordan man får medarbejderne sluttet tilbage til virksomheden og hjælper dem med det, til alkoholpolitikker osv., og delagtiggør virksomheden i de projekter, der har noget at gøre med medarbejderne. Så kan man sige, okay, så kan man starte med de meget simple ting, og så kører den lige så stille deropad, ikke? Så kan man sige, først, at man starter med det lokale, så bliver det forankret måske på et mere nationalt plan, og til sidst kan man så go global. Så bliver det altså et mere vellykket projekt, og det får måske en større grad af troværdighed. Så snakker jeg om det her med interessenterne også, og virksomheden, altså man kan sige, at medarbejderne er jo også en meget vigtig, det er måske faktisk den allervigtigste interessentgruppe, når man snakker CSR. Fordi det er dem, der kan bære det ud. Men man i det hele taget lærer at fokusere på interessenternes udbytte. Hvis vi kigger lidt på den her lille model, så kan man sige, at for det første, så kan man jo spørge sig selv, når man begynder at gå ind i nogle initiativer, altså i hvilket omfang er de effektive? Oplever de op til deres formål? Altså, giver de faktisk den støtte til den gruppe, der det er beregnet til at støtte, som man har sat op som mål? Hvad er det for nogle motiver, der ligger bag? Det er både ydre og indre. Altså det her med at kamuflere, at man går ind i CSR, fordi man også gerne vil tjene penge, det er næsten det værste, man kan gøre, fordi så kommer det til at lyde hul. Det bedste er faktisk, hvis man kan kombinere både, hvad skal vi sige, at det her er et økonomisk incitament, samtidig med det selvfølgelig også er et etisk incitament, at vi gør det også, fordi vi faktisk ikke er fuldstændig ligeglade med, hvordan og hvorledes verden ser ud, og hvordan og hvorledes vores medarbejdere har det osv. Hvis man kan forsøge at finde en passende balance i det, så giver det faktisk, altså så er der lavet nogle statistiske undersøgelser, der viser, at så bliver det bedst modtaget. Det endelig det sidste, når man snakker udbytter og egenskaber i det hele taget, så kan man gå ind og kigge lidt på, jamen altså, hvis man har et givet CSR-initiativ,
Så er der nogle funktionelle egenskaber, man skal tage hensyn til. Der er nogle socialpsykologiske egenskaber, og der er nogle værdier, som man kan prøve at tænke ind. Og det er faktisk noget, der er afspejlet i den her model, hvor man kan sige, at her drejer det sig om et initiativ, som en amerikansk virksomhed har taget til at støtte børns tandhygiejne, altså ved for eksempel at sende dem til regelmæssige tandlægetjek, ligesom vi nu har herhjemme osv. Og der kan man sige, hvis man tager sådan et initiativ igennem sådan en stakeholder-mølle, altså et interessant, laver en lille interessentanalyse på det, så kan man jo se på, hvad er det for nogle benefits, hvad er det for nogle fordele, der er på forskellige niveauer for de enkelte stakeholders. Hvis vi nu tager for eksempel sådan noget som dem, som det er til gunst for, altså de børn, som får en bedre tandhygiejne, så kan man selvfølgelig sige, at rent funktionelt, der får de jo sundere tænder. Det giver dem så psykologisk set måske et større selvværd, og i det hele taget kan de bedre måske danne relationer til dem, som de gerne skulle danne relationer til, altså til, de kan måske bedre få kammerater osv. Så hvis man sådan tænker det igennem sådan fra det helt konkrete til det mere abstrakte, så kan man tage hver eneste stakeholdergruppe, altså hver eneste interessentgruppe for sig og se, det her konkrete initiativ, hvilket udbytte giver det på tre forskellige niveauer. Det er faktisk en meget god øvelse at lave, og det tror jeg ikke, der er ret mange virksomheder, der egentlig bedriver, men det kunne måske godt lære lidt af. Hvis vi tager sådan noget som medarbejderne i virksomhederne, i den virksomhed, som nu bedriver det her sundhedsinitiativ, så kan man sige, okay, det giver dem så mulighed for måske at udnytte nogle værlige kompetencer, de har, og i det hele taget, så giver det måske også dem et bedre arbejdsbalance, i det hele taget balance. De føler sig bedre tilpas på arbejdspladsen, hvis de arbejder med en virksomhed, der tager sådan nogle hensyn her. Og så kan man sige, sådan på et mere overordnet plan, så får de måske et mere harmonisk liv. Det er selvfølgelig sådan lidt rosenrødt beskrevet, men altså, selve logikken i modellen er egentlig meget god. Ikke? Og man kan jo tage et hvilket som helst initiativ og sætte ind i den her model. Ja. En meget stor fordel er også, at man prøver at fokusere CSR på selve processen, altså CSR-kommunikation på processen og ikke kun på resultaterne. Det her det er faktisk et quote fra en PhD-studerende, som har lavet en fantastisk god afhandling om Coop, hvor hun viser, hvor store modsætninger der er mellem for eksempel på den ene side FDB og Coop i forhold til værdier osv., i forhold til hvordan man skal udføre CSR og implementere det helt ud i de enkelte butikker osv. Og hun har lavet interviews med mellemlederne og lederne på alle niveauer i organisationen. Og jeg kan kun anbefale, at I kan gå ind og kigge på csr.dk, fordi der kan man faktisk, man kan gå derind og så kan man downloade hendes afhandling. Og den er meget let at forstå, og den er rigtig god. Hun siger for eksempel her, sat på spidsen mener jeg, at CSR-kommunikationen har været præget af virksomheden på den ene side, og de kritiske journalister på den anden. Hvor virksomhederne udgiver flotte CSR-rapporter, og her I fortæller om alt det gode, de gør, så tager journalisterne ud i verden og filmer de langt mindre flatterende forhold. Det er sjældent, at virksomhederne selv fortæller om udfordringerne med at få forankret de mange fine hensigtserklæringer i organisationen. Altså det her med at fokusere også på udfordringerne. Ikke at det hele er en dans på roser, men altså at vi faktisk også har nogle problemer i forhold til CSR. Det kunne måske hive CSR-kommunikationen over et helt andet leje, hvor det ikke bliver så interessant for journalisterne at gå ud og finde ud af, hov, nu siger de noget, og de lover de noget, og de gør noget andet. Ikke? Altså, det handler det faktisk rigtig meget om også. Og her, der træder en gammel snusfornuftig bunderøv som Lars Larsen ind, fordi der er altså noget, han har forstået. Han er jysk, og han bliver jysk, ikke? Og det, man kan sige om Just, det er jo slet ikke en virksomhed, der er kendt for CSR. Det var synd at sige. De fik jo et wake-up call i 2006, da de pludselig blev involveret i den der film, eller dokumentar, der hed Når tilbud dræber. Og der blev vist billeder, hvor medarbejdere i Kina eller i Indien, hvor der bare stod i gift til knæene osv. Der begyndte de virkelig at gå i gang med hele deres forsyningskæde og CSR, altså CSR i leverandørkæden. Og man kan sige, når man går ind og kigger lidt på, hvordan de kommunikerer om det her projekt, så er der en vis ærlighed. Ikke? Altså de siger for eksempel, det er vigtigt at forstå, at der altid kan være huller i selv de bedste kontrolsystemer, og derfor kan vi desværre aldrig udstede garantier
på, at der blandt vores leverandører ikke kan findes forhold, der kan forbedres. Men vi kan garantere, at vi er vores ansvar bevidst og arbejder systematisk på at gøre en forskel. Vi vil eksempelvis hellere hjælpe en leverandør med at ændre adfærd, end blot at fyre vedkommende, hvis vi opdager fejl osv. Vi tror på, at involvering er vejen frem. Ikke? Og i det hele taget, så kan man sige, at den måde Jysk driver CSR på, det er meget ved at indgå i nogle netværk, hvor de så er med til at ligesom også at sætte nogle standarder. Herinde i, for eksempel er de involveret i tekstilnetværk og i forskellige netværk, inden der arbejder selvfølgelig med bæredygtigt træ og den slags. Så det er egentlig bare for at sige, at det er måske meget godt at melde ærligt ud og sige, at vi kan ikke love noget. Vi kan ikke love, at vi kan overholde de her ting. Fordi der sker altid noget, som gør, at verden vil, at det hele ser anderledes ud. Det her, det er en model, og jeg vil bare hurtigt løbe den igennem. Altså, det er egentlig en kommunikationsmodel, som Mette Morsing fra CBS og Martin Schulz har lavet i 2006. Og den viser, at der ligesom er tre forskellige strategier, man kan bruge, når man skal kommunikere om CSR. Altså der er den mest anvendelige, eller mest anvendte strategi, nemlig den, der hedder informationsstrategien. Og den handler meget om det, de kalder sensegiving, at man giver sens til nogen. Altså det er envejskommunikation, ikke? Det er ikke tovejskommunikation. Man oplyser nogen om noget, de ikke ved i forvejen. Det er så at sige det, der er på spil der. Og det er jo tit sådan en reklamestrategi, man bruger også, når man skal forklare, hvor langt er man, hvad har man bedrevet, og hvad gør man, hvad har man af CSR-initiativer osv. Her foroverfor står der en responsstrategi, som er en tovejs asymmetrisk kommunikationsstrategi, hvor man blander det, man kalder sense-making med sense-giving. Og det er typisk, hvis man søger, for eksempel søger feedback, hvor man laver nogle meningsmålingsundersøgelser, for eksempel at søge feedback på, hvor mange har set vores CSR-strategi, og hvad mener de om den osv. Når man søger noget respons på den hos forbrugerne for eksempel. Eller endelig den tredje strategi, som er involveringsstrategien, hvor man arbejder med tovejskommunikation, og hvor sensemaking, altså meningsskabelse og fælles forståelse, står i centrum. Hvis man nu kigger lidt på det sidste, den sidste strategi der, så kan man sige, så er der et godt projekt, synes jeg, i Grundfos. Grundfos laver rigtig meget på CSR-området, og har jo været pioner på området i mange år. De har et projekt, der hedder Bring Water to Life, hvor de faktisk opstiller nogle pumpesystemer ude i meget fattige egne af f.eks. Kenya, ud fra en eller anden målsætning om, at man, hvad skal jeg sige, eller et ideal om, at mennesker skal højst have 5 km til den nærmeste vandkilde. Det har de lavet til et meget stort projekt, hvor de har involveret deres medarbejdere. Det er derfor, det hedder Together We Can Make a Difference. Og det går faktisk ud på, at de helt globalt set, der opfordrer de medarbejdere til at indgå i det her projekt. Dels at donere nogle penge fra deres løn hver måned, eller lidt en chat en gang imellem osv. Fordi jo i takt med, at medarbejderne i Grundfos donerer, så dobler Grundfos op. Ikke? Så det er sådan en måde at engagere medarbejderne i projektet på, men også ved at engagere dem i, det kan I se her for eksempel, velkommen til Water to Life indsamling på Danmark her. Du kan se donationer fra kollegaer og klikke på de grønne knapper osv. for at give et bidrag. Og det er altså faktisk deres, hvordan de i det hele taget har en portal på det her, hvor medarbejderne kan gå ind og donere til projektet, og hvor de så selv dobler op. Det er den ene ting, at det er den pengemæssige ting side af det, men der er også den side af det, at de rent faktisk har involveret deres medarbejdere i at tage med ud i området og være med til at opstille de her pumper og kommunikere om det osv. Det er et projekt, de laver i samarbejde med Dansk Røde Kors og nogle NGO'er i Afrika, ikke? Altså hvor der er visse medarbejdere, der har været med ude og forankre projektet. Og det er så en model, som skal køre videre i andre afrikanske lande også. Det er en det, der er tanken. Men essensen er, at de får medarbejderne med ombord. Ikke? Altså det er dem, der er med til at generere projektet, så at sige. Så det er ikke kun noget, der foregår som på den glittede ledelsesgang. Så er der en anden ting. Man skal tilpasse kommunikationskanalerne til målgruppen. Det er ikke alle, der interesserer sig for CSR. Ikke? Tit. Så hører vi, at CSR-rapporter, hvem er det en, der læser dem? Det er måske sådan nogen, som medarbejderne eller organisationen selv, selvfølgelig organisationens egne interessenter. Det er politikere, det er lokale myndigheder, det er journalister osv. og kritiske NGO'er.
Men kunderne, de sidder ikke og glor i de der CSR-rapporter. Og den altså, almindelige befolkning gør heller ikke. Hvis de skal have nogle CSR-budskaber, så skal de have dem fra nogle andre end virksomheden selv. Måske skal de have dem fra nogle af medarbejderne, som er de gode ambassadører. Måske skal de have dem fra pressen og debatten osv. Og måske skal de have dem fra deres ligemænd, ikke? Altså fra andre forbrugere. Fordi den indirekte kommunikationskanal, den virker bedst til nogle interessentgrupper, når man skal kommunikere om CSR. Og der er det meget vigtigt at prøve at holde sig det for øje og bruge det så. Det er det, man kalder tredjepartslegitimering. CSR-budskaber, de skal legitimeres af tredjeparter og ikke af virksomheden selv. Det virker altså bedre, når det er en anden end virksomheden selv, der står og siger, hvor god virksomheden er, ikke, til at, være, til at køre CSR. Man kan også tænke mere på at involvere forbrugerne. Det er ikke kun medarbejdere, men også forbrugerne. I visse der, og det er selvfølgelig mere oplagt for nogle typer virksomheder end for andre, specielt dem, der selvfølgelig har B2C produkter. Her kan jeg ikke lade være med at tage sådan en som Innocent ind. Innocent, som laver juiceprodukter og smoothies, og som er faktisk ret dyre. Det er ret dyre produkter, men ikke desto mindre, så er det produkter, der er meget værdsat af forbrugerne, specielt de unge forbrugere. Og man kan sige, at de har sådan en naivistisk tegnestil hele vejen igennem. Det er deres brand er meget naivistisk, meget elementært, meget let at forstå, meget visuelt. Og de har faktisk også sådan en portal, der hedder Vær sammen med os. Man kan melde sig ind til, man kan, til nyhedsbrev og så videre. Man kan gå ind på deres blog, og man kan gå ind og kommentere. Og man kan rent faktisk også gå ind på deres Facebook-side, hvor de har en hel del involverende ting også, altså hvor de prøver både at lære lidt de unge mennesker om forskellige frugtprodukter osv., og hvor de også laver sådan lidt nogle sjove små tegninger og inciterer forbrugerne til ligesom at reagere. For eksempel have nogle små lærdomme om, hvad frugt, hvad der er, altså hvad et æble består af, og så videre. Og her for eksempel, hvad tror I, hun lytter til, og så videre. Så de prøver lidt at gå i dialog med kunderne. Det er ikke fordi, jeg synes, at involvering altid skal lige præcis resultere i en Facebook-site, fordi det kan resultere i mange andre ting. Det kan også være virksomheder, som egentlig har en portal, hvor de ikke måske interagerer så meget selv med forbrugerne, men med forbrugerne interagerer med forbrugerne, og hvor der kan ske noget vidensgenerering, noget vidensdeling osv. Det gør man meget inden for den teknologiske, altså i computerindustri har nogle portaler tilknyttet sin website, hvor man kan gå ind og blive, hvor det bliver en slags læringskanal. Så der er mange måder at involvere forbrugerne på, helt generelt. Ja, brug de rigtige strategier, kanaler og medier. Altså envejskommunikation, som jeg snakkede om tidligere, bruges til faktuel dokumentation. Altså når man skal dokumentere noget faktuelt og informere interessenterne om noget, de ikke ved i forvejen, så er det fint med envejskommunikation. Det er når man skal informere om initiativerne, hvor mange økonomiske ressourcer man bruger osv., certificeringer, code of conduct politikker osv. osv. Hvor de typiske kanaler og medier er dem, der står under neden her. Det kan man jo gøre i mange forskellige former. For eksempel den virksomhed, der hedder Top Toy, som producerer legetøj, de har faktisk vundet den bedste pris for den første CSR-rapport, de har lavet, altså første generations rapporter. Og det kan man sige, det har de gjort lige så meget, fordi de er enormt gode til at formidle hele værdikæden, kan vi se her, den er tegnet ind, så man virkelig kan, så enhver idiot kan forstå det. Ikke? Altså det er virkelig, når man gør kommunikationen let forståelig. Og det samme deres CSR-rapport hernede, den er også i billeder og streg. Nu kan I ikke rigtig se det, men I kan selv gå ind på deres side og kigge måske. Tovejs kommunikation, altså henholdsvis asymmetrisk og symmetrisk, er i højere grad, hvor det der med sensemaking står i fokus. Hvor man kan sige, at det er et spørgsmål om for eksempel at involvere via forskellige interessenter via møder og seminarer og workshops. Og via offentlige møder med alle mulige former for NGO'er, offentlige partnere, investorer osv., hvor man kan samarbejde om CSR med de forskellige interessenter.
fra det og så til selvfølgelig blogs og chatforer, som vi lige så på her, ikke? Altså hvor man kan sige, at i det første tilfælde, hvor det er asymmetrisk, der bliver CSR faktisk et spørgsmål om en konsultationsstrategi. Man konsulterer offentlighedens mening om, hvad det er, man gør. Ikke? Man får feedback, man søger feedback. Og i det næste tilfælde bliver CSR mere baseret på en forhandlingsstrategi. Man forhandler og co-creator, som det hedder, CSR, sammen med interessenterne. Så det er en god ting at tænke de her strategier til forskellige formål. Altså det skal man forhandle, så skal man selvfølgelig ikke bruge envejskommunikation så meget. Skal man informere, er envejskommunikation fint. Og så skal man have noget respons, jamen så er det en anden strategi, man skal bruge osv. Så husk, CSR-kommunikation uden blære sådan helt opsamlet, kan man sige. Kommunikation er en kilde og en konsekvens og ikke et motiv. Altså kommunikation skal gerne være ikke grunden til, at man bedriver CSR, men altså mere en konsekvens af det. Ressourcerne til kommunikation, altså marketingsbudgettet, det skal helst være lidt mindre end de ressourcer, der afsættes til CSR-projekterne. Det er der tit mange aktivister, der har fået fat i, og siger, okay, hvorfor? I stedet for at lave store marketingskampagner for at give HIV-ramte afrikanere for eksempel nogle midler til at kunne komme på rette køl. Hvorfor gør I så ikke bare det, i stedet for at bruge alle pengene til marketing? Ikke? Altså det er den her spørgsmål, man møder hele tiden og så igen. Så det handler meget om at skabe balance i det her system. Kommunikation om CSR skal selvfølgelig ikke bare baseres på CSR eller på tomme løfter. Det har jeg vist tydeligt demonstreret her. Og samtidig er kommunikation også nødvendig for at ændre mentalitet. Altså det er det her med, igen, Danske Bank, ikke? Altså vi er nødt til at begynde at kommunikere om det, for at der også sker noget. Kommunikation er jo også forandring, ikke? Forandring, det er jo ikke bare noget. Kommunikation er ikke bare et middel til forandring. Det er en del af det, ikke? Så skal man videre fremad, og så videre, så bliver man også nødt til at kommunikere. Og CSR-kommunikation bør bygge på information, forklaring, læring og dialog, og ikke kun en af delene. Ikke? Altså ikke kun på information. Der er alt for meget information og alt for lidt dialog. Det man kan sige, det er, hvad er det, der kræves for, at man ligesom kommer videre med det her kommunikationsstrategi uden alt for meget blæm? Det er, at der skal være flere refleksioner over, hvad CSR-kommunikationen egentlig kan, og hvad det skal bidrage med, altså i sådan mere holistisk, dynamisk, dialogorienteret perspektiv. Og måske egentlig også mere diskussion af, hvordan virksomhedernes CSR-strategi og politikker kan gøres meningsfulde og vedkommende for interessenterne gennem netop en slags fælles værdiskabelse og samarbejde. Altså det der med fokus på, hvad er det for en værdi, det skaber for interessenterne? Snarere end måske, hvad er det for en værdi, det skaber for os selv? Ikke? Altså det gør sig egentlig bedre kognitivt. Så det er sådan nogle highlights, kan man sige, i forbindelse med CSR-kommunikationen. Og her til sidst, der har jeg sat, det kan I selv gå ind og kigge på. Altså der er både, hvad siger forskerne om det, der er nogle gode bøger, der er kommet ud på markedet her på det seneste. Den sidste af dem her, Strategic CSR Communication, den er faktisk over skandinaviske forhold. Mette Morsingels og Mark Schultz har redaktør på den her bog, og så er der en hel masse, der har været med til at bidrage, jeg selv inklusive, med noget om rapportering og kommunikation. Og så er der nogle praktikere bøger også, bæredygtig kommunikation, som er skrevet af Lars Ludvigsen og Karin Laljani hedder hun. CSR-kommunikation, som er skrevet, eller med CSR med succes, som handler om hele processen og hvordan man implementerer den, skrevet af Annette Aagaard, tror jeg, der hun hedder. Og den sidste her, Afkastet og anstændigheden, skrevet af Sten Valentin på CBS, som er en rigtig god bog, som er meget sådan kritisk og går igennem hele CSR-processen faktisk fra et sæt, men er mere reflekterende og kritisk i forhold til CSR. Så der er i hvert fald for skud på hoften, og så har jeg faktisk sat nogle litteraturanvisninger på her til sidst, og de her slides, de bliver jo lagt ud, så I kan downloade dem. Men jeg vil slutte her. Og så håber jeg, at vi har tid til et par spørgsmål fra salen. Og det gik alt for hurtigt.